Det er kun sølle 13% af al plast, der bliver genanvendt. Det er ikke godt nok. Det skal vi gøre noget ved. Plast har et dårligt ry, med god grund. Men i virkeligheden ligger der et stort potentiale gemt i plast, især hvis det bliver genanvendt. Op mod 75% kan genanvendes, hvis det gøres ordentligt. Fremtidens guld, det er måske dit affaldsplast. I Recycling to Energy giver vi dit plast en chance til et nyt liv. Det gør vi gennem kemisk genanvendelse på traditionelle pyrolyseanlæg. Her har vi styr på, hvad der kommer ind og hvad der kommer ud. Slutproduktet, ja, det er pyrolyseolie, og det giver et hav af muligheder. Vi kalder processen for den cirkulære plastproces. Vi får affaldsplasten ind, den renses, tørres og hakkes i små stykker. Den opvarmes til 500 grader Celsius i pyrolyseanlægget og kommer ud som råolie, klar til at få et nyt liv. Råolien er så ren, at den kan bruges i f.eks. medicinalindustrien eller fødevarebranchen. Grøn omstilling handler om grøn indstilling. Vi er indstillet på at gøre en forskel. Er du? Når du investerer i Recycling to Energy, investerer du i en grønnere fremtid. En fremtid, hvor plastik ikke bare går til spilde.